Dr. Buskebusk præsenterer Danmarks farligste dyr. De er ret små, men de kan godt være rigtig farlige. Jeg tror, de er måske de farligste dyr i verden. Sådan nogle tæer, som der er sådan her i græsset, som man kan få på. Og så hvis der man har dem på i for lang tid, så får man bare... Ja, så får man bare nogle... Så får man bare sådan en sygdom, som ikke er særlig god. Lige se, en her. Det kan godt være lidt sværere at finde. Hvad sker der, hvis man får den på sig, siger du? Så kan det være, at man får en sygdom, hvis man har den på i for lang tid. Så. Se, om du kan finde en. Det. Hvor plejer de at sidde hen? Jeg sidder sådan oppe i kanten måske. Efter lang tids søgen Nu er der to, fandt der er vi kommet 3 på her. tæer. Eller 3. De ser sådan der ud. De der sorte nogen. Og det skulle altså være verdens farligste dyr, siger du? Danmarks farligste dyr. Ja. Det er utroligt, hva'? Mm. Og hvad gør man så nu? Ja, så tror jeg måske lige, jeg har en pancet. Måske. Ja, det ville være dejligt. Inden de ligesom borer sig ind i mit ben. Ja, det var nok lige i det andet rum. Havde det. Ja. Bare roligt, der skal ikke noget. Her. Her er lige en væg. Der er nok lidt dårligt her. Nu tyrer den lige. Prøv at se. Mest dem. Så ligger den lige der i kanten. Prøv at holde den stille. Og så prøver jeg lige at få de 2 andre væk, inden de kravler. Hey, hvor er den sidste? Hey, den kravler. Den kravler. Væk. Så den smadrer. Nu har vi en af dem. Vi er hurtige. Snapper vi den lige. Sådan der. Ja. Og de, som jeg sagde, de kan godt være meget farlige. Så det er det, man skal passe på, når man går med bare ben. Kan der godt ske noget mærkeligt. Abonner for flere afsnit.